Velkommen tilbage til min single let's play, og i dag skal vi lige sove hurtigt en tur. Få vores armor på her. Ja. Bare lige sove. Jeg har lavet noget siden. Jeg har for eksempel fanget en kylling her. Den er sød. Så har jeg noget forkød. Stone her. Ja, så nu har jeg tænkt mig at lave også her og her igen. Så vi er lige hernede af smeltetingen. Ligesom jeg kan sove her. Kan jeg ikke? Så er forskellige ting her. Jeg har minet også lidt. Ja. Jeg tror lige, jeg går ned og slå den ihjel her. Du. Må jeg sove? Må jeg sove? Tak for det. Må jeg sove? Ja. Det må jeg gerne. Jeg skal lige se, hvad klokken er. Den er 14:05. Så godt. Den skal nok herind. Jeg ved ikke egentlig, hvad fanden vi skal i dag. Vi skal faktisk ned om mine, tror jeg. Nej, det skal vi ikke. Vi skal faktisk... hvad fanden er det, vi skal? Det kan jeg sgu ikke huske. Få masser af saplings, ja. Fordi, altså, jeg vil gerne have det her til at være sådan lidt lille. Sådan indsparet i noget. Nu skal vi lige samle de her XP her. Ja. Ej, ved du hvad? Det vi skal i dag, ikke også? Det er at gøre sådan her. Og så simpelthen gøre os i game mode. Ja. Okay. Jeg er ikke nået så langt i min single let's play, og jeg synes faktisk, jeg har det rigtig sjovt inde på min Sunserveren. Og jeg ved godt, jeg har sagt, at jeg vil... Ja... lyden er lidt for høj her. Jeg ved godt, jeg har sagt, at jeg vil optage herinde og ikke starte 2 ting. Men altså, det er fordi... Ja, jeg har følelsen, at jeg faktisk rigtig godt kan lide min... hvad fuck hedder det? Sådan, serveren. Og... Ja, jeg ved ikke, om der kommer en ny single let's play op. Og det gør der forhåbentlig ikke. Det tror jeg ikke, det gør. Der gør. Vi skal også sige farvel til vores gylderyller. Og alt muligt. Der er kun én kølle. Ja, så lad os gå op og antænde det. Der skal også lige være noget her, ikke også? Det synes jeg. Så lad os lige lave sporet til her. Så. Ja, nu kommer til at lægge lidt. En lille smule min FPS røg ned på 2. Ja. Men det var det, den let's play, der var. Jeg beklager rigtig meget med den. Fordi altså, ja, jeg synes alt det var fedt at have lidt alene. Men altså, jeg synes altså, det er rigtig sjovt at spille ind på sådan en serveren. Og der kan jeg også lave de samme eksperimenter som jeg vil herinde. Det er noget, jeg har tænkt rigtig lang tid på. Ja. Så beklager rigtig meget. Ja. Men ja, jeg ved det sgu ikke rigtigt, altså. Jeg tror faktisk bare, det er det for i dag. Bare det her. Så hov, vi ses. Hej hej.